Kig på mig, G, det er underlig. Den postkasse, du kan putte brev i, siger du ordblind. Det var ærgerligt. Jeg kunne sige mange ting, jeg kunne sige flere ting. Livet det er smukt, jeg har lige fået feriepenge. Kameltog, helt på, den største i DK. Se bro. Hun sagde skål, lille dreng, er du ked? Er det bare at skrive en bog, lille dreng? Jeg kan se, vi vender på vejen. Jeg kan se december i dig. Tænker på, du tænker på mig. Kan ikke gå hjem. Jeg snakker med ham, hende og hende der. Lige meget, jeg ved, at det er ligegyldigt. Telefonen ringer, det var hyggeligt. Videre til et nyt sted. De spiller mig, at Benny skruer helt op. Du skal ikke stå der og danse så ensom. Klokken 3 på at finde noget nyt. Folk snakker i mit øre, jeg gider ikke lyt. Fødderne på jorden, det går langsomt. Vi tager det videre, når det går langsomt. Gennem byen jeg med. Under dine vinger, så vi flyver afsted. Ind i varmen, jeg vil hellere fryse. Det før slut, når de tænder et løs. Jeg kan se de venner på vejen. Jeg kan se december i dig. Tænker på, du tænker på mig. Hej pap, mere hej, nej tak. Kæd dreng, afsavn, helt lille, bow wow. Succes, nok nok, hvem der, så god dreng, godt nok, flot liv, bop bop. Jeg synes du går og kigger asfalt. Okay, du kan græde mig et vandfald. Men deres øjne ud i byen, vi ikke derhen. Se til mig, hvor vi ser hen. Har I travlt med at gå, har I travlt med at blive. Kravl på en sti for at tabe energi. Rundt her København er vi fri. Det er aldrig forbi.